Skovparken, de frivillige lokaler, har fået en ny opvaskemaskine. Kom med ind, så skal jeg vise jer, hvordan den skal køre. Torben, og jeg vil gerne vise, hvordan I opstarter maskinen, når I kommer til den. Man lukker op og tager røret op her, sætter ind i afløbsrøret herinde. Lukker. Trykker på startknappen. Og venter indtil den er færdig med at blinke. Og når det er sådan, hvis den skulle gå i stykker af den ene eller den anden årsag, så skal I selvfølgelig selv vaske op, sådan at det hele det er rent og fint. Sådan at alle andre de kan modtage det, som I også modtog det. Der er flere forskellige typer bakker med til maskinen. Der er en her med nogle spikes eller nogle lameller på. Det er til forskellige typer tallerkener. Og den kan vi kende på. Jeg har en tallerken til at stå her i. Så er der nogen uden, det vil sige, det er den her nede med gitterbund. Det er til kopper og tallerkener og gryder og potter og pander og skål. Og så har vi en her, det er så til bestik. Og husk ikke at sætte bestikkene for tæt. Lyt lidt, der er gået cirka 5 minutter. Og den er holdt op med at blinke, det vil sige, at vi har nået den korrekte temperatur til vaskeskyld. Og maskinen er nu driftklar. Vi har en enkelt tallerken, så vi antager, at vi skal til vaske nogle tallerkener i. Vi sætter den ind, lukker. Der er 3 vaskeprogrammer, man også kan se over på brugsanvisningen tiderne for. I det her tilfælde, hvor vi har en tallerken, det er en til kaffe og tekopper og nogle dessert-tallerkener. Så vi vælger at tage program 2, som var 2 minutter og 50 sekunder. Den gule lampe lyser, der indikerer, at programmet kører. Nå, vi har slut lidt igen. Tiden er nu gået, og maskinen er færdig med at vaske op. Det bliver der indikeret med en lille grøn lampe her, der indikerer, at den er færdig, og tiden står på 0. Vi er nu klar til at åbne. Vi tager ud og stiller op. Og så er maskinen klar til næste vask. Når I når til sidst på dagen, hvor maskinen skal tømmes og klar til at lukke af, så gør vi det, vi går ind i maskinen igen, tager bundventilen op, og lukker igen. Længst til højre sidder knappen her, afløbsknappen, det er tømning af vand. Så har vi lige snydt lidt igen. Her indikerer vi så, at maskinen er klar til at åbne. Tiden er gået, og det vil sige, at vi er færdige med at tømme vand af. Vi åbner den og lægger den her ind i maskinen, så den er klar til den næste bruger, som skal starte maskinen op. Vi lukker maskinen og trykker på 0, og så er vi klar til at gå hjem.